Mads, vil du ikke starte med kort og fortælle lidt om dig selv? Jo, jeg hedder Mads, og jeg er 16 år, og jeg spiller her i Nørrebro United på U16-holdet. Som du selv siger, er du en del af U16-drengene. Kan du sige lidt om, hvad din rolle den er på holdet? Jamen, jeg spiller inde på midten, inde på midtbanen, og er offensiv midtbane også nogle gange, og skal drive bolden frem og lægge nogle bolde i dybden til angriberne. I slutter jo sæsonen af med en udesejr over B93 og vinder rækken på en bedre målscore. Kan du ikke kort prøve at tage os igennem kampen? Jo, vi starter ikke så godt ud, synes jeg, men vi formår at score det første mål alligevel. Men så udligner det, og det sker så endnu en gang, hvor vi scorer, men det udligner igen. Og så får vi scoret to mål. Og der tror vi har vundet kampen. Vi tror ikke, de kan komme tilbage, men så går de op og scorer to hurtige mål. Men så scorer vi helt til sidst, heldigvis. Så man kan sige, I vinder kampen til sidst. I den næstsidste kamp ude med Skovs Hoved, som I jo netop havde en direkte duel om førstepladsen med, den ender I altså med at tabe 3-1. Hvad tænker man på det tidspunkt? Vi tænkte ikke, det så specielt godt ud, og jeg var også meget i tvivl, om vi overhovedet kunne nå at vinde der. Fordi det gik også op og afhang af nogle andre kampe, i forhold til hvad resultaterne blev der. Men det gik heldigvis godt med de kampe, så vi kunne vinde. Hvis man kigger på det med dine øjne, hvad mener du så har været nøglen til at vinde rækken? Det tror jeg har været vores kemi. Vi har spillet meget godt sammen, og alle på holdet har det meget godt med hinanden. Og så har vores målmand også været meget god. Hvis vi ser lidt ud i fremtiden her, hvad byder den så både for dig, men også for holdet? Jamen, vi vil blive ved. Jeg bliver her også, og vi vil kæmpe videre. Vi vil vinde flere kampe, vinde noget mere, og så få nogle fede oplevelser, såsom den Holland-tur, der kommer her snart. Fedt. Tusind tak skal du have, Mads. Selv tak.